Da jeg var mindre, der var det nærmest en tradition, at, at vi tog til Mallorca nogle gange flere gange om året. Hvorimod efter, at, at min far han blev syg, så har vi ikke... vi har været på Mallorca en enkelt gang, og så har vi været i Kroatien, og ellers så er det sådan primært i Danmark, vi holder ferie. Så hvis jeg vil udenlands, så er det mig selv.